I denne her video vil jeg vise dig, hvad du kan bruge varmemåleren til. Varmemåleren er den enhed, der sidder på fjernvarmevandet og måler, hvor meget energi du har hævet ud af vandet. Det er på varmemåleren, du aflæser dit forbrug og indrapporterer til HUFOR en gang om året. Den første visning, vi har, det er megawatt-timerne. Det er altså en optælling af, hvor meget energi, der i alt er løbet igennem måleren. Den næste visning, det er kubikmeterne. Og kubikmeterne, det er et udtryk for, hvor meget vand er der løbet igennem for at levere den omtalte energi. Kubikmeterne, det er også et tal, du indrapporterer, når du aflæser din måler. Den næste visning, det er en timevisning, og det er et udtryk for, hvor længe har batteriet siddet inde i måleren. Så kan vi se T1, det er fremløbstemperaturen. Fremløbstemperaturen, den varieres hen over året. Jo varmere det er, jo lavere er fremløbstemperaturen, og vice versa. Vi leverer ned til 65 grader, under forudsætning af, at der er trafik i ledningen, og der er flow i fjernvarmeledningen. Lige på den her måler, der aflæser vi 62 grader, og der har jeg et lille fif til, hvorfor der kun er 62 grader lige om lidt. Returtemperaturen er 49 grader, det vil sige, at vandets retur, når løber tilbage til HUFOR, den er 49 grader. Og så sidder der en lille lommeregner, der skal trække de to tal fra hinanden, og den fortæller, at der er 12 graders difference, der er 12 graders afkøling. Afkølingen på fjernvarmevandet skal være så høj som muligt. Her kan vi se, at der er et flow i ledningen på 25-26 liter i timen. Det vil sige, at vandet står stort set stille ude fra gadeledningen og herind til huset. Og det er derfor, vi kun ser 62 grader i fremløbet. Havde der været et højere flow, altså havde der været gang i radiatoranlægget eller gang i varmevandsbeholderen til det varme vand, så ville flowet være højere, og så ville du også kunne se, at fremløbstemperaturen kom op over 65 grader. Den næste visning, det er, hvor meget energi vi hiver ud af vandet, og vi er helt ned på 0,4 kW, vi hiver ud, og det er altså som sagt på grund af, at vandet står næsten stille. Så det er et rigtig godt værktøj til at se et her og nu billede på, hvordan dit anlæg det virker. Og du kan altså se, hvor meget flow der er, og hvad frem- og returtemperaturen er.